Det er hot i New York, og de gør det i London. Nu er tendensen så slået igennem i Danmark. Yoga, men kun for mænd. På det her yogahold, der er der nemlig adgang forbudt for kvinder. Til gengæld så er der plads til både grin og mandehørm. Vores reporter, hun fik lov at kigge med, også selvom hun er kvinde. Tisvilde i Nordsjælland. Sæsonens første yogatime er i gang. Mandeyoga, det er ukompliceret. Der er nogle elementer, der bare er væk. Damerne, i det her tilfælde. Vi er bare os selv, og så kan vi samtidig grine og være mænd. Ja, med smil på læben. Ja. Vi har det skønt. Hænder og fødder mod hinanden, søg højere op. Ja. 1,5 time med åndedrætsøvelser, afspænding og klassiske yogaøvelser. Kun for mænd. Det lyder måske lidt banalt, men det giver mig plads. Både fysisk, og det gør også noget for mig med hensyn til de skavanker, jeg har. I Østen, hvor yogaen stammer fra, var den forbeholdt mændene. Der var i skuldrene. I Danmark er yoga mest noget, kvinder dyrker. Det kan skabe nogle fordomme. Altså, vi står ikke og barberer bollerne, inden vi går i gang sammen, hvis det var det, du spekulerede på. Det var det. Ifølge yogalærer Martin Rasmussen har erhvervslivet været med til at ændre vores holdning til yoga. Ja, rigtig godt. Der er rigtig mange virksomheder, der har yoga til deres medarbejdere. Jamen, så er det også med til at bløde op og få folk til i almindelighed at interessere sig for yoga. Jeg tror, vi er i en tid nu, hvor det er meget anerkendt at tænke på sig selv og være blød som mand. Det var for de legesyge. Ja. Der er ikke kun yoga på programmet hos de bløde mænd på modderne. Ja, det er jo længere nu. Her er mountainbikere, løbere og jægere. Kombinationen af jagt og yoga, den kan godt være lidt... Hos andre er den eneste motion yoga. Ej, bortset fra lidt krybskytteri, så bliver det ikke til for meget. Og yoga er tilsyneladende også nok. Ja, man kan godt gå til fitness også og sådan noget, men det her, det er altså tro det eller ej. Man har det jo fantastisk bagefter, men nogle gange næste dag, så er det også ligesom, man har fået tæsk med et boldbræt, altså. I hvert fald giver det sved på panden. Den her, den er ikke til pæn brug længere. Ja, efter sådan en gang hård slid på yogamåtten, der trænger vi lige til at få vejret igen. Og hvad har du til os, Anders?